Hej sammen, og velkommen til denne video, som i dag bliver en gør dig klar med mig som dagens spejl, fordi at det var stillet sidst, og jeg synes som om, at I faktisk godt kunne lide det. Der, ja, den fik i hvert fald mange visninger, mange likes og sådan noget, så jeg tænkte, at jeg vil gøre det igen, også fordi det sådan, jeg synes, at make op kommer til at ligge pænere, og I don't know, det er bare meget lettere at få en at lægge make op, når det er inde i spejlet, og synes jeg, det er hyggeligt, når at det er gør dig klar med mig. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil lægge endnu, jeg tror ikke, det bliver noget specielt. Det er sådan, at jeg skal gøre mig klar til, det er, at min mor og morfar og min veninde, eller det er sådan, min mor og morfar, der kommer og spiser, så kommer min veninde også, kommer her om 50 minutter og spiser aftensmad sammen, fordi at, ja, det er bare hyggeligt. Og min far, han er sådan noget, herretur noget, så det er bare min mor og morfar, storsøsters kæreste og min venindes pige, som der skal spise mad sammen. Ja, jeg starter lige med at tage noget creme på, fordi at, det gør jeg altid, jeg lægger makeup, det ved jeg ikke. Gør de fleste ikke det. Jeg synes i hvert fald, at ens makeup ligger meget bedre, hvis man tager moisturizer på først. Og så er der sådan lige lidt med, hvad for en foundation jeg vil have på i dag, for jeg ved det faktisk ikke rigtigt. Men i hvert fald starter jeg lige med at tage min eyeluminizer. Hedder det bare en eyeluminizer, sådan en creme, altså, jeg ved det ikke, den virker sådan en foundation-agtig. Og så tager jeg den her fra Jaclyn Collab børste, den var virkelig, virkelig god. Har fortalt jer om den før. Jeg var faktisk virkelig, virkelig ondt i halsen, det jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg har haft det hele dagen. Jeg bliver til sådan ondt i halsen, sådan om morgenen, når jeg står op, ikke? Men det plejer at gå væk, og det tænker jeg også, at jeg vil gøre i dag, men det er bare blevet ved, og jeg tager lige min MAC Moisture Cover Concealer, bare lige for at dække nogle spots. Jeg ved ikke, hvad der sker på min hud. Jeg spiser heller ikke sådan en skide sund, jeg tror, det er det. Jeg ved faktisk heller ikke, så godt, for jeg tænker, at jeg skal sådan, eller det tænker jeg ikke, det er noget, jeg skal, ikke? Jeg skal begynde, jeg træner også. Men jeg skal træne rigtig, rigtig meget det her år, spiser rigtig sund. Den sidste der, den, fordi at jeg jo som sagt, et par gange efterhånden, nu synes jeg, at jeg tager til USA næste år, hvor at jeg har fået videre med at regne med at tage mellem 5 og 10 kilo på. Og det vil sige, at jeg skal sådan 100% klar, inden jeg ligesom kommer derover, ikke? Ja. Okay, så er det bare lige hvert fald en foundation, jeg skal tage på. Ej, jeg går med min Max Factor Skin Luminizer Foundation. Jeg elsker den her foundation. Jeg plejer faktisk at lægge puder sådan til sidst, men jeg tænker altså lige at tage noget transparent puder på nu, for jeg synes, at min hud er fuldstændig stikker og sådan noget. Så jeg tager min MAC Prime Translucent puder. Altså prøv at se, man kan næsten ikke se, at jeg har brugt den. Fordi man skal bruge næsten ingenting. Og så bruger jeg min, MAC 188 børste, tror jeg. Jeg synes altid, at navnet rører af ens MAC børster. Men jeg tager 188 er jeg ret sikker på. Det var lige det for puder for nu. Min øjenbryn, jeg havde lige en hurtig fik. Nu var jeg virkelig, virkelig træt af dem, ikke? Jeg ved ikke, jeg synes, det begynder at blive bedre, når jeg har det som om, at det bare bliver dårligt i dag. Fordi nu ligger min foundation dårligt, og jeg synes, hvis ens base ligger dårligt, så er resten også bare lort. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Her bruger jeg min, fra min Naked Basics palette, der bruger jeg farven Faint, som er den der mørkebrun farve. Det, jeg synes, der passer bedst. Så er det lige meget reddet igennem, så jeg er smule i. Sådan, og så tager jeg min MAC 263 børste. Og så starter jeg sådan, nu kan jeg godt ligesom forklare det bag, og jeg starter sådan nede nederst, inderst, inderst, nederst, nederst, inderst. Og så kører jeg. Ej, jeg ved sgu ikke, hvordan jeg kan forklare det. Kan I se det? Det håber jeg lidt. Det er ligesom starte med sådan en line, hvor det ligesom skal gå til herunder. Og det er så her, det bliver svært, synes jeg. Og så har jeg lige noget at fortælle jer faktisk noget, sådan, jeg synes, lige skal vide. Jeg er begyndt, og, eller jeg har fået kontaktlinser. Fordi at jeg var sådan, sidste sådan,
år eller sådan noget, der har jeg ikke sådan, hvis jeg har plads ned til klassen, så har jeg ikke kunne læse, hvad der står på tavlen, og det er sådan rigtig meget et problem, når jeg skulle notater og sådan noget, jeg har ikke kunne læse, hvad der står på lang afstand og sådan noget. Og så tog vi til en optiker her for et halvt år siden, hvor hun så sagde, at det så helt fint ud og sådan noget, der var ikke noget at være bekymret for. Og så tænkte jeg, det er jo ikke passende, at jeg ikke kan se noget på tavlen. Og så her i dag lørdag, så her i onsdag, tog vi til en anden optiker. Vi ved, det var sådan en brillehandler ting, og fik taget endnu en synstest, hvor han så, at der var, at jeg har minus 0,5 hver øje, så det er næsten ingenting, men det gør jo alligevel noget, ikke? Og så i fredags, eller i går, tog vi så ind, så fik jeg så kontaktlinser, fordi jeg har ikke så meget lyst til at komme briller eller kontaktlinser, så man ligesom ikke rigtig kan mærke til det. Så fik jeg kontaktlinser, der er der sat mere sådan noget, tage dem ud. Og jeg har mere lige nu også ligesom vende mig til det og sådan noget. Jeg synes, ens øjne bliver sådan lidt tørre og ja, jeg skal lige vende mig til det. Sådan, jeg tror det bliver det. Så tager jeg lige noget gennemsigtig brow jelly, fordi det gør jeg altid her på tiden, ikke? I ved, man har altid sådan sine rutiner, og det skifter altid. Så her på tiden bruger jeg den her gennemsigtig brow jelly fra Essence. Var mega mega god, jeg skulle købe så mange flere, de kostede 16 kroner eller sådan noget. Så er det vist til øjenlågene. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har øjenskyld på. Jeg tager bare lidt pænt lige fra MAC. Og bare lidt til over, det gør jeg altid. Jo, det gør det. Jeg tager min MAC-palette, fordi det der er ligesom flest farver. Eller flest forskellige farver, sådan det har næsten ikke har nogen. Jeg skal selv købe nogle flere. Det er altid lige med til at tænke sig om. Min øjenskygge farven Cranberry, fordi den er virkelig, virkelig flot. Og så tager jeg min børste her fra min Naked-palette, fordi det var en vildt god børste, synes jeg. Jeg tager ligesom puffier farven, og så den der med 217 børste fra MAC. Ja, nu kommer der faktisk ikke lidt orange i mit look. God no. Jeg tænker, at jeg lige tager lidt Fix Plus på, det er den helt gamle Fix Plus. Det er den, jeg bruger til min børster. Til lige at sprøjte lidt på, så farven bliver sindssyg. Og vi tager lige begge ender. Oh god, den er flot. Jeg tager mørke lilla, også fra MAC, det er farven Indian Ink. Okay, jeg tænker, at det der det bliver sådan det for der, og så skal vi også have lidt under øjnene, fordi at det skal man bare. Og tage Cranberry på. Og så puffer den bare langs den nederst til vippekant. Jeg synes altid, jeg gør altid det her, men jeg synes altid, det bliver væk, når det er, jeg tager for en, ikke foundation, mascara på, fordi at, det ved jeg ikke. Vi tager lige lidt mere Fix Plus på, og så tager Indian Ink, den mørke lille farve, og tager langs den øverste vippekant. Som eyeliner. Og så tænker jeg også, at jeg tager Indian Ink. Nu skal jeg se. Indian Ink som yderst, ja, yderst af min nederste bandlinje. Sådan. Der. Jeg synes, der mangler den øverst. Gør der det? Jeg har faktisk et pigment, der måske kunne være flot, ikke? Det er lige så rødt. Og det hedder Rose, og jeg har aldrig brugt det.
Så jeg tænker at prøve at tage bare en smule på. Gud, nej, jeg har glemt noget, jeg ikke kan glemme. Eyeliner. Og der tager jeg min L'Oreal Infallible something eyeliner. Og den øverste og den nederste vanilje. Og så mascara. Jeg bruger, allerførst så bruger jeg sådan et lag øverst, eller nederst først, og så øverst, af min Maybelline New York Lash Sensational, tror jeg, mascara. Og så tager jeg min Revlon Lash Accelerator Endless mascara. Og jeg tænker, at jeg lige spoler over det, fordi det er, jeg synes, det er lidt mere kedeligt at kigge på. Men som sagt, starter med de nederste, så bukker jeg det øverste, tager lag på der, og så et lag den her øverste og nederst. Og nu er det til min absolut yndlingsdel, og det er contour og highlighter. Det, jeg bruger til at konturere lige nu, det er, som jeg faktisk har brugt det sidste, jeg har brugt det rigtig, rigtig lang tid. Det er en øjensyge, og det er bug fra min Naked palette, den der. Og så bruger jeg min Toeva 127 børste til det. Og så, jeg ved ikke, jeg zoomer kender jeg så. Det er Christine Stop, der lavede mig det faktisk i en video engang. Og så kører jeg bare frem tilbage, I kan se det. Så tager jeg sådan den her kabukkebørste, og så kører jeg sådan under. Det her rute bliver virkelig grimt. Upti. Og så tager jeg lige min kabukkebørste, og kører jeg den der øjenske. Og tager lidt op på panden. Tændingerne. Just like that. Så tager jeg highlighter. Åh, godt, jeg elsker highlighter. Den absolut bedste highlighter i verden, og det er fra Sleek. Og jeg bruger den samme børst. Der var Sleek, og det er deres Face Contour Kit. Og så er der en bronzer, og så er der en highlighter herovre, og det highlighter, jeg bruger, den er så god. Den er så pigmenteret. Kan man sige det om highlighter? Det kan man vel godt. Den er så pigmenteret. Og så kan jeg bare frem til virkelig mange gange, fordi det er det, der giver det flotteste resultat, jeg har fundet af. Og så tager jeg endnu en ting på Sleek, og det er deres Face and Body Highlighter. Den ser sådan her. Og så er den nederste farve, den der brune ting. Ting. Farve. Og så kører jeg sådan øverst herop, sådan cirkler. Det var faktisk alt for det her make-up look i dag. Det blev rimelig voldsomt for altid at regne med. Jeg tager lige et parfume på. Jeg tager den her på server, den har brugt så lang tid, den virkelig god. Det var alt for det her look. Jeg håber, at I kunne lide den her video, fordi jeg synes i hvert fald, at Gør Det Klart mig har været rigtig, rigtig efterspurgt. Så det fik I selvfølgelig, og jeg elsker selv filmen. Jeg synes, det er det hyggeligste video at filme. Så ja, jeg håber rigtig meget, at I kan lide den her video, og så ses vi bare i min næste video. Hej.